Hive the Fucker, den sidste istid, sluttede for ca. 12.000 år siden. I løbet af den sidste istid dækkede enorme mængder af sne vores planet. Jorden har skiftet mellem lange og korte istider i forskellige perioder. I de sidste par millioner af år har en istid foregået ca. hvert 100.000 år. Men så er spørgsmålet bare, er vi på vej mod en ny istid? Og hvad vil der ske, hvis hele jorden blev dækket af sne? Lad os undersøge det sammen. En istid sker ikke bare ud af det blå. Det tager tusindvis af år, før en istid kan dannes. En istid kan ske, når sommertemperaturen på den nordlige del af planeten ikke stiger over frysepunktet i årevis. Det betyder, at vinterens sne ikke smelter, og at der kommer ekstra sne gennem tiderne. Og de første, som vil lægge mærke til det, er dem, som bor i den nordlige del af Canada, fordi Canada er tættest på Nordpolen, hvor det så vil sprede sig til resten af verden. Men hvad vil der ske, hvis en ny istid skete i dag? Hvis en anden istid skulle ske nu og her, vil det have ret store konsekvenser for menneskeheden. Udover at det vil blive meget koldere, så vil de fleste store byer og lande være fuldstændig ubeboelige. De vil blive dækket af tykke mængder af sne og udsat for et meget voldsomt klima. Hvis vi antager, at det vil ligne den sidste istid, så vil Nordamerika, Nordeuropa samt hele den nordlige del af Asien være dækket af is og sne. Der vil være få landbrugsjord til rådighed, så det vil være meget vanskeligt at sørge for mad for de fleste mennesker. Og vores planet vil se helt anderledes ud. Det er fordi havoverfladen vil blive lavere end den er i dag. Og det vil så resultere i, at nye områder vil dukke op. Dog har istiderne haft en stor indflydelse på menneskets udvikling. Nordamerika og Asien var på grund af istiden sammensat, og det var faktisk på den måde mennesker først strejfede ind i Amerika. Dog var der stadig lidt vand mellem Asien og Australien. Så det tog kun et par korte sejlture for at bringe de første mennesker til Australien. Hele spredningen af mennesker rundt omkring i verden blev fuldstændig muligt af det faktum, at vi engang har haft en istid. Er vi så på vej mod en ny istid? Der er nogle forhold, som skal være til stede, før muligheden for en ny istid opstår. Under den sidste istid var jordens gennemsnitlige temperatur nogle grader lavere end den er i dag. Store dele af den nordlige del af vores planet var dækket af massive ismasser. Blandt andet lå Skandinavien, Canada og dele af Nordamerika begravet helt op til 3 km tyk iskappe. Men for 19.000 år siden skete der dog en ændring i klimaet. Det betød, at jorden langsomt blev varmere over de næste 7.000 år. Derefter begyndte mellemistiden at starte, hvilket er den, vi befinder os i nu. Hvorvidt om der kommer en ny istid, så kræver det, at jordens bane rundt om solen går fra at være næsten rund til at være mere elliptisk, og derefter næsten rund igen. Jo længere væk jorden er fra solen, desto mindre varme modtager vores planet. Og så er der også jordens hældning. Jo mere jorden hælder, jo større er forskellen mellem vinter og sommer. Den sidste faktor er mængden af CO2 i atmosfæren. I gamle dage troede man, at der snart ville ske en ny istid. Men siden industrialiseringen startede, så er der sket en stigning på CO2. Det har også en stor betydning, om jorden kan komme i en ny istid, fordi drivhusgasserne har endt med at varme vores planet. Og det er derfor, vi ikke er på vej til en ny istid. Tror du, vi mennesker kan blive bedre til at passe på vores klima? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.